Så det bliver en kedelig video i dag, jeg ved det godt. Anyway, den her længe vil vise det her. Tag med computeren. Jeg har lavet batteriet på min iPhone. Og den er gået over i, fordi jeg slukkede den, mens jeg tændte den, fordi jeg var kom i tanke om, jeg ikke havde lavet der. Og lige der password, det er der ikke på nemlig. Så trykker jeg bare videre. Jeg skal bare fortsætte på, skal vi se, jeg sætter over til dens overclock. Ja, den er, fordi den kører på 3,2 er det vist. Lige nu. Så kører den på 3,01 GHz, i stedet for de 2,4, den er lavet til. Men den er, det er sådan noget, den faktisk er lavet til bedre. Prøv så, min bootscreen. Hold øje. Ja, selvfølgelig. Mac OS X er det. I stedet for Windows, står der op, så op, starter op. Og så vil den der spin-animation ikke så god endnu, men jeg har tænkt på at lave den bedre. Men du har lavet den hurtigt. Den spinder to gange, og så er den. Det er da nice. Det må jeg indrømme. Det er så fedt. Og du kan også ændre den her login-skærm her. Jamen, tak for at se med.